Aarhus Charter er blevet nomineret til byens bedste service. Og nu er tiden faktisk kommet til, at du kan gå ind og stemme på lige netop den, du synes, der er berettiget til at vinde titlen. Ferien er den mest dyrebare tid på året. Derfor værner vi om at skabe de bedste rammer for vores gæster og yde en personlig service både før og under ferien. Vi står altid klar med gode råd og vejledning her i vores rejsecafé på Marselisborg Løsbådhavn i Aarhus. Og på alle vores flotte charterrejsemål har vi dygtige danske rejseledere, som sørger for, at du får en god ferieoplevelse. Så hvis du synes, at Aarhus Charter skal vinde titlen som byens bedste service, så klik ind på linket her i opslaget her og giv dig vores stemme. Men det skal være inden 1. november kl. 12. Vi vil være rigtig glade for jeres stemme. Vi ses. Sunshine, blue skies, I'm soaking up the good life, yeah.